Hej, her er en lille video om kvadratsætningerne. Men inden vi starter på kvadratsætninger, så er der også en repetition af, hvordan man ganger parenteser, og så skal vi udlægge det. Det er vigtigt, inden vi går i gang, at man har styr på at gange to parenteser. Man kan se det at gange to parenteser lidt som om, at man tager den ene parentes og siger, at der ganger man først første led med den anden parentes. Så bagefter så tager man andet led i den første parentes og ganger med den anden parentes. Altså a gange parentes c plus d plus b gange parentes c plus d. Så ganger man ind i parentesen og får 4 led. Husk nu, at led det er adskilt af et plus eller et minus, hvorimod faktorer er det, som bliver ganget sammen. Altså, her er et led med AC, et andet led med AD, et tredje led med BC og et fjerde led med BD. Man springer oftest den her over og siger, at man tager A gange C plus A gange D plus B gange C plus B gange D og får de 4 led på den her måde. Så husk at tænke på, at det er først A med den gule, man tager en lille bue, tager man A med en lidt større bue, den orange, så tager man B med en lille bue, den lysegrønne, og så tager man B med en større bue, den mørkegrønne. Når man ganger to parenteser, er det også vigtigt at sørge for at holde styr på ens plus og minus. Her har jeg to parenteser, hvor der er 2 led i hver parentes. Den første parentes er der plus imellem, og i den anden parentes er der minus. Det vil sige, når jeg tager den gule C A gange C, så får jeg A gange C bare fordi det er plus. Men når jeg tager den orange A gange minus D, så får jeg minus AD. Når jeg tager den lysegrønne, så står der plus, og der står et skjult plus her. Så der står C gange B ved den lysegrønne, og den mørkegrønne, der har jeg så plus gange minus, altså B gange minus D giver minus BD. Modsat hvis minuset var i den første parentes, så bliver det igen A gange C med plus. Der bliver A gange D med plus. Så bliver der minus B gange C, giver minus BC. Og minus B gange D, der giver minus BD. Eksempler, hvor der indgår nogle flere bogstaver og tal. Altså jeg får den gule til at sige, at det er 3a gange 2c. Det giver mit første led. Det giver mig 3a gange d. Det giver 3ad. Jeg tager mit b gange 2c, så det samme som 2bc. Og til sidst bare et b gange d. Husk også, at hvis der nu for eksempel står a i begge parenteser, så får jeg først med min gule 2 gange a, altså 2a i anden, så får jeg 2ac, så får jeg ba plus bc. Men opmærksom på, at a gange a skriver jeg naturligvis som a i anden. Så kommer vi til det, det egentlig handler om det hele, nemlig kvadratsætningerne. Altså nogle formler, hvor det er, at jeg har 2 led i en parentes i anden. I anden betyder kvadrat, så derfor så er det kvadratet på en toledet størrelse. Altså jeg siger, at der er 2 led herinde i en parentes, det er en størrelse af 2 led, og det er i anden, altså kvadratet. Kvadratet på en toledet størrelse hedder det, og det kan jeg så skrive som de 2 parenteser ganget med hinanden. Og ligesom før, kan jeg sige, at jeg tager min gule a gange a, giver a i anden,
Jeg tager min a gange b. Jeg tager min b gange a. Og jeg tager min b gange b. Det gør man ikke hver gang. Man lærer simpelthen udenad, at kvadratet på en toledet størrelse giver første led i anden plus anden led i anden plus det dobbelte produkt. Dobbelte, altså 2 gange a gange b, som jo er produktet af a og b. Så den første kvadratsætning hedder a plus b i anden er lige med a i anden plus b i anden plus 2ab. Så hvis jeg skal bruge det, for eksempel på den her, så siger jeg, at jeg har her 2 led. Det første led, det hedder ax, og det andet led hedder 5. Så bruger jeg simpelthen min sætning og siger, at det er første led i anden. Det svarer til at have ax i anden plus andet led i anden. Og det var der. Det er 5 i anden plus det dobbelte produkt. Dobbelt betyder 2. A, det var 3x, og b var 5. Så får jeg, at 3x i anden, det er det samme som 9x i anden. 5 i anden, det var 25. Og 2 gange 3 gange 5, det giver 30 gange x. Det var første kvadratsætning. Anden kvadratsætning er bare med et minus imellem. Så det er første led i anden plus andet led i anden minus det dobbelte produkt. Altså i eksemplet, så bliver det første led i anden 3x i anden. Det andet led i anden bliver 5 i anden. Med plus imellem, for det står der i min formel. Så får jeg minus det dobbelte produkt. Og der regner jeg så ud til, at 3x i anden er det samme som 9x i anden. 5 i anden er stadigvæk 25, og så får jeg minus min 30x. Den tredje kvadratsætning siger, at hvis jeg har 2 parenteser, der er ganget sammen, hvor første led er det samme, og det andet led er det samme, men der står plus i den ene parentes og minus i den anden, så giver det mig, at det er første led i anden minus andet led i anden. Her er et eksempel. 2p plus 3 gange 2p minus 3. Det giver mig mit første led i anden, 2p i anden, minus det andet led i anden. 2p i anden giver 4p i anden, og 3 i anden giver 9. Hvorfor er det så sådan? Hvis nu vi generelt kigger på det igen med de her parenteser, så kan jeg jo se, at hvis jeg ganger parenteserne ud, så får jeg den her kvadratsætning. Det er bare dælens bøvlet at skulle regne det ud hver gang. Vi bruger dem så tit i matematik, så derfor er det en af de ting, der er smart at lære udenad. Minus, eller det samme, når jeg tager de 2 parenteser med i andet, det giver jo de 2 parenteser, så ganger jeg a med a med minus b med a, og minus b gange minus b. Minus gange minus giver plus, hvis der er plus her, og så får jeg b gange b. Så regner jeg, husker at b gange a er det samme som a gange b. Så regner jeg til næste linje, siger jeg har minus ab. Altså, jeg skylder 2 væk, så jeg har minus 2ab, og har dermed fået sætningen på den måde. Den tredje kvadratsætning, det er a plus b minus, eller gange a minus b. Altså der er plus i den første parentes og minus i den anden parentes. Og så ganger jeg igen bare sammen og husker, at b gange a er det samme som a gange b. Og derfor så står der a i anden minus ab plus ab. Minus plus giver 0 minus b i anden. Sådan var de 3 kvadratsætninger. I kan se en anden video om, hvordan man udleder det geometriske bevis.